Besættelsesmuseet er lige genåbnet efter at have været lukket i 2,5 år. Vores museum handler om mennesker. Det handler om, hvordan det var at leve i Aarhus under besættelsen. Og ikke mindst, hvad der var for nogle svære valg, man skulle tage for at komme sikkert igennem krigen. De fløj lavt, og så... bang! Det kunne lige så godt have været vores bygning. Alle gæster, der besøger museet, får udleveret et legitimationskort. Med det her kort i hånden, der kan gæsterne få en meget personlig oplevelse af, hvordan det er at leve i Aarhus under besættelsen. Vi har lavet 20 personer i alt, som alle sammen er vidt forskellige. Der er nu gået nogle måneder, siden Aarhus blev besat. Vores gruppe blev opdaget af tyskerne. Henning og jeg nåede at flygte til Sverige, før de fandt os. Frihedskæmperne kom tidlig i morges og hentede mig. De bad mig følge med. Jeg sagde, at de kunne rende og hoppe. I Gestapos hovedkvarter, der kommer gæsterne til at gå i fodsporet på de fanger, der kom her i huset. Cigarette. Og i Gestapos hovedkvarter bliver man underkastet en afhøring inde hos den meget, meget uhyggelige afhøringsleder fra Gestapo, den tyske næstkommanderende her i huset. Har man oplyst dem om, hvem jeg er? En meget vigtig del af vores fortælling her på Besættelsesmuseet, det er historien om de tyske soldater i Aarhus. Vi har brugt rigtig meget energi på at undersøge, hvordan det var at være en tysk soldat i Aarhus. Og når man træder i det her rum, så kan man aktivere en væg, hvor de her tyske soldater, de giver en personlig fortælling om, hvordan det var at leve og arbejde som tysk soldat her i Aarhus. Hören Sie gut zu, Soldat! Der Oberleutnant ist kein Held und wird vor ein Kriegsgericht gestellt und hart bestraft werden. Haben Sie das verstanden, Soldat? Jawohl, Herr Major. Det nye museum handler om mennesker. Det handler om helt almindelige aarhusianer. Det handler også om de tyske soldater. Og det handler om Gestapos bødler og ikke mindst deres ofre. Og så handler det også om alle de aarhusianer, der tog et valg. Blev enten frihedskæmpere eller kollaboratører, det vil sige gik i tysk krigstjeneste.